Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Deroppe nu. I dag, der skal jeg simpelthen tage jer med i min dag. Vi er i gang med at gøre os klar til at tage til Bornholm, og det er fantastisk vejr, så det er dejligt at rejse i, så det ikke er sådan noget regnvejr og alt muligt sjask. Og vi skal selvfølgelig have ham her, Snuske, med. Han skal med til Bornholm. Jeg tror, min familie glæder sig sindssygt meget, både til at se os, men også til at se Baloo. Jeg føler altid, det er så hyggeligt. Hej. Altså, hvordan feeling er det, du ligger lige nu, Baloo? Jeg har seriøst taget den flotteste kjole på i dag. Jeg elsker kjoler. Vi skal lige have pakket det sidste, og bare sådan gjort klar. Ja, vi skal basically bare have pakket, faktisk. Og så tager vi imod Bornholm, og så kommer jeg også til at vlogge sådan i løbet af dagen, når vi tager til Bornholm. Og når vi kommer til Bornholm klokken sådan 4 i eftermiddag. Så det bliver en super hyggelig vlog. Jeg elsker at vlogge sådan, når min familie også er med, selvom det ikke sker mega ofte. Det var også ret lang tid siden, vi har været på Bornholm egentlig, hvis jeg tænker over det. Det kunne godt være sådan april. Jeg glæder mig super meget til at se min familie. Og lad os få pakket. Jeg føler altid, at Baloo er sådan, I må ikke rejse uden mig, når han ligger sovende i vores kuffert. Er det det, du prøver at sige til os, hva'? Vi skal nok lade være med at rejse uden dig, smukke. Så har vi fået pakket en stor taske, og vi er næsten også færdige med at pakke den lille her, ikke også? Hvad skal vi have der i, Baloo? Er det noget mad og drikke, måske? Jeg er seriøst ude og gå tur med Baloo, og der er sygt høj High School Musical musik. Og det gør mig bare sygt glad, for jeg elsker High School Musical. Jeg får lige brændt lidt krudt af Baloo, inden han skal sidde stille i vildt lang tid. Bus og færge og sådan nogle ting, der kan man jo ikke rigtig lade ham løbe rundt. Nu går jeg lige en lille tur med ham, for ham tisset af. Så er vi faktisk taget sted, og vi sidder lige tæt på en station, som vi lige har parkeret ved. Hvad så, Baloo? Hvad kigger du på? Så tror, han har det varmt. Er du klar til at tage til Bornholm? Mega klar. Det er lidt varmt, og vi har sådan så mange ting. Jeg ved ikke, hvorfor vi tager så meget med. Jeg ved heller ikke, hvorfor vi tager så meget med. Altså, sådan, det bliver så uoverskueligt, det her. Nu skal vi bare afsted. Ikke også? Så sidder vi i bussen. Der er rigtig mange mennesker, så vi har sat også noget bagved, og Baloo han ligger her, slapper af. Og jeg sidder her. Hej Mika. Hej. Ja, du er så træt. Godmorgen. Ej, det larmer bare så meget her, hva'? Baloo og jeg, vi hygger lige her, og synes godt nok, det er varmt. Vi sidder også lige i solen. Jeg har ingen anelse hvorfor, men man skal gå ombord sådan her på færgen. Normalt plejer man bare at gå op ad sådan en trappe på selve færgen. Men sådan, vi skal seriøst op der, hvor bilerne kommer ind. What? Han er meget forvirret. What? Så er vi altså ankommet på færgen, og vi har for en gang skyld taget madpakke med, i stedet for at købe noget mad. Det her lavede jeg i går. Det er sådan en kyllingerisret ting med lidt sushini og lidt godt i. Og nu har han også lagt sig til rette. Vi er klar til en færgeovergang på 1,5 time. Og så glæder jeg mig godt nok til, at vi snart sådan kan være udenfor og nyde det gode vejr og se min familie. Og nu vil vi spise, og jeg glæder mig. Jeg har lige været inde og købe noget slik. Jeg købte faktisk 2 poser til os. 1 kilo eller sådan noget, og så købte jeg nogle junglebrål til min mor. Og prøv lige at overveje den her arm. Jeg kom tilbage efter 2 minutter, så jeg blev bare sådan, som om han aldrig havde set mig før. Bare som om jeg havde været væk i sygt lang tid. Han har lige sin egen plads her, hvor han bare ligger og sover lidt. Mika synes, det er pinligt. Vi er i havn her lige om lidt. Jeg har ikke engang rigtig sagt, hvad vi skal, men i dag så skal vi til min mor og min mormor og være sammen og hygge med dem. Hej! Så er vi kommet til mormor, og mor og mormor sidder her. Hej hej. Hej hej. Hej, og mormor hun har fået lavet sit bord, og det er bare blevet mega flot. Det er Philip, min bror, der har lavet det. Han er en dygtig en. Ja. Yeah. Er det godt at se Baloo igen? Ja, dejligt. Du tjener over, hvor smager Baloo. Hans hale, den er bare glad. Ja. Den der hale, den fejrer bare gulvet. det kan han godt lide. Mm. Lidt mere. Nu vil vi tage ned på havnen og bade lidt. Mor, Mika og jeg. Så nu skifter jeg lige til noget badetøj. Og Baloo, det er rigtigt. Yeah. Mormor hun bliver hjemme og laver boller i kajet. Ja. Det er lækkert. Prøv at overveje, at det er 30 grader her. Det er fuldstændig formidabelt. Det er en succesfuld sommer. 30 grader er sindssygt meget jo. Det dufter af jasmin derovre. Dufter der af jasmin derovre? Jeg har lige fået en god bøllehat på her og en anden sommerkjole. Og jeg glæder mig så meget til at blive kølet ned af noget vand. Men jeg er bange for, at jeg er en kylling, når jeg kommer derhen, og så vil jeg slet ikke i. Det satser jeg på, at det ikke sker. Nu er vi nede ved havnen, og jeg tror, Baloo og jeg vil hoppe i. Det blæser lidt meget, og den her mikrofon er ikke så god til det. Så jeg tror lige, vi skifter over til iPhone. Baloo?
Vi skal nu. Vi kaster Baloo i havet. Nej, det gør vi ikke. Åh, Baloo. Har du været vandet? Ja, det har du. Jo. Nå, Mika, din tur, ikke? Nej, jeg venter til, vi tager på Bali eller et andet. Så skal Baloo i. Er det koldt, Marianne? Nej. Skal du snart i? Ja, ja, men her er det lidt varmere. Lidt varmere, ikke? Ej, hvor er det her. Men han vil bare gerne op. Altså, han er jo god til at svømme. Åh, det var hårdt. Åh, nej. Nej, var han sjov. Så ville han bare lige pludselig godt i. Mormor har lige gjort lidt kødbolle klar her. Åh, oh, han glæder sig bare. Åh, jeg kan stå. Kan du have godt? Nå. Nå, måske. Åh, det er godt. Det er sådan noget, han ikke får hjemme hos os, så det er han glad for. Se lige ned lækker mad, mormor har lavet. Boller i karry, du. Mm. Mums, mums. Så nu vil vi bare spise, og så ses vi senere. Mor, hun har købt det her irriterende legetøj. Jamen, det lyder så dejligt. Men Baloo, han er glad for den. De plejer at gå i stykker, de her. Så det satser vi på. Overvej lige en lækker udsigt fra mormors terrasse. Hun har altid solnedgang, og det er bare fantastisk. Baloo, han har bare ligget og sovet. Han har været helt banket efter i dag. Det er rigtig golden hour. Han kunne tage nogle pæne billeder her, men jeg er lidt for træt lige nu. Mormor har også lavet rabarber crumble. Hvad er det lækkert? Er det din egen rabarber, mormor? Ja. Ej, jeg glæder mig. Og Baloo, han larmer bare med sin. Du er så dygtig. Ja. Han tror, han får noget mad. Wow. Hej, hej. Ja, hej. Vi ses i morgen. Hej, hej. Hej, Philip. Hej, Sesmi. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se jer i morgen. Jamen, i lige måde, du. Nu vil jeg gå hjem til Nykker, eller... Ja, gå med cyklen. Og husk at gå, ikke også, når man snakker med folk i telefonen. Man må ikke cykle, imens man snakker. Godt sagt, Mika. Det går ikke. Philip, jeg kaldte dig lige for Mika. Og jeg har også kaldt mor i dag for min skat, så det er super godt. Nå, vi ses i morgen, Philip. Så har Mika og jeg bare siddet og redigeret. Vi skal nemlig lige have sendt en video til godkendelse i morgen tidlig, og nu er klokken altså blevet 12:15, så vi er godt nok også ved at være lidt trætte, og vi er ikke engang færdige nu. Vi går i hvert fald lige om lidt i seng, så snart. Altså, jeg tror, Mika han er gået lidt død dernede. Mm-hmm. Der er Baloo ligger bare på gulvet. Så er jeg på vej på hovedet i seng. Okay, det gik ikke så godt. Ej, det er altid det bedste sådan efter sådan en dag, hvor man bare har været ude at rejse. Og bare haft make-up på lang tid, og så endelig fjerne det fra sit ansigt. Nå, jamen altså, tusind tak fordi I har set med i den her video. Overvej lige, hvor cute min mormors badeværelse er. Det er så retro. Jeg elsker de der sådan klinker der. Det har altså også været virkelig hyggeligt, at I lige har fået lov til at hilse lidt mere på min mor og mormor. Baloo, han elsker det bare her på Bornholm. Der er masser af natur. Han fik lov til at bade i dag. Men ja, tusind tak fordi I så med den her video. Husk at like videoen. Abonner til min kanal. Abonner også til Shaz og Mika. Og husk, at der kommer video op der hver søndag kl. 10:00. Møs, møs, og have en skøn dag. Hej, hej.